Hej og velkommen til det her crash course i pitching. Jeg hedder Rasmus Hedegaard, og jeg kommer fra AU's Inkubator. Vi vil give dig en kort introduktion til, hvordan du bedst og mest simpelt bygger din præsentation op. Så se med her. Før vi går i gang med den simple struktur, så er det vigtigt at have på plads, at man har præsenteret sig. Man starter gerne med at sige, hvem man er, hvad man har af baggrund, hvor man kommer fra, og måske noget omkring, hvad man vil tale om. Et eksempel kunne være, at I hedder Rasmus Hedegaard, jeg har en kandidat i kommunikation, jeg arbejder til dagligt med iværksætteri, og jeg vil fortælle jer, hvordan man pitcher. Nu går vi i gang med selve kernen i pitchen. Vi bruger begreberne why, how og what til at fortælle om den del. Det betyder ikke, at man godt kan fortælle om noget, som ligger før, imellem eller efter, men særligt den centrale del er struktureret omkring de her 3 spørgsmål. Hvis du gerne vil vide mere om, hvad du kan ligge før og efter, så kan du læse i det vedhæftede dokument, som giver dig hele overblikket. Vi starter med why'et. I en god præsentation, der starter man med at fortælle om, hvorfor er det, at man arbejder med det her. Hvad er visionen bag, og hvad er perspektiverne i at arbejde med det her. Det kunne fx være, at man fortæller om en personlig relation til det her problem, et scenarie, man selv har været en del af, eller at man har en vision om at gøre noget bedre for nogle andre. Et why kan altså være forskellige ting, men vigtigst af alt, så er det noget, der skal illustrere, hvad er motivationen for at arbejde med det her. For hvem er det måske noget, der kan give værdi? Og vigtigst af alt, hvad giver dig benzin til at arbejde med det her? Et godt eksempel kunne fx være, at du viser en for nedadgående kurve, og det er noget, du gerne vil lave om på. Det kan også være, at du har et billede af dem, det vedrører, eller dem, som det kunne komme til at vedrøre for din idé. Samlet set, så handler det om at fortælle om, hvorfor det er vigtigt at interessere sig for og arbejde med for dig. Nu er vi kommet til how. Her er det, at du beskriver, hvad der er særligt for din idé eller for din forretning. Du kan fx fortælle noget om, hvad der ligesom er den hemmelige ingrediens i din idé i forhold til nogle allerede eksisterende idéer. Hvor er det, du kommer med noget nyt, og hvad er ligesom the secret sauce i din opskrift. Du kan fx stille det i forhold til allerede eksisterende teknologier, idéer eller konkurrenter, og illustrere i sammenhæng med det, hvor det er, din adskiller sig. Det er altså differentieringen, der er det centrale i det her spørgsmål. Så er vi kommet til what. Det er gerne det, man er mest begejstret for at fortælle om, altså hvordan er det, man har tænkt sig at gøre det her. Det er altså nu, man får mulighed til at fortælle om, hvordan ens idé fungerer. Man kan gå mere detaljeret ind i, at der sker noget fra A til B til C, som er det, der gør, at man netop kan ændre på den vision, eller den how, man lige har fortalt. Du går altså mere ind i ideen, og bryder den ned i nogle mindre bidder. Det er vigtigt at sige, at det ikke nødvendigvis, at man går i detaljer, men man kan godt blive på et overordnet plan, som illustrativt forklarer, hvordan den her løsning er sat sammen. Som du måske kan fornemme, så starter vi med at være overordnet og bliver mere og mere detaljeret, som vi går frem i vores pitch. Den første del er vigtig, fordi det er her, man får hooket, det er her, man får motiveret tilhøreren eller tilskueren til at følge med i, hvad der senere kommer. Det er altså her, man lægger hele basen for, hvorfor det her det er vigtigt at høre mere om. Samtidig er den midterste del en grad mere detaljeret, men stadigvæk vigtig, for her oversætter man den nysgerrighed, der allerede er vakt hos seeren, til at benchmarke det i forhold til nogle andre idéer. Det er her, hvor ideen adskiller sig fra andre. I den sidste fase er det selvfølgelig her, hvor man gerne vil ned og beskrive lidt om, hvad er det, man har fundet på, hvad er det, ens virksomhed leverer, og hvad er detaljen i den her løsning. Det er helt forståeligt, men man skal prøve at blive på et overordnet plan, selvom at man er kommet ned i den nederste del. Her til sidst, der vil jeg blot give dig 2 råd med. Det ene er, at du er fokuseret på at få alle til at forstå din idé. Det vil sige, at du øver dig så mange gange, at du skærer det unødige fra og finder ind til kernen i det, din idé eller virksomhed går ud på. Det er altså vigtigt at øve sig, og det er vigtigt at efterstræbe, at det er så tilpas forståeligt for dem, der ser det, som muligt. Jeg hedder Rasmus Hedegaard. Det her det var et hurtigt crash course i pitching. Jeg håber, vi ses.